Velkommen til Strasbourg, hvor den traditionelle danske vinterferieuge ikke findes, og arbejdet med at holde Europa på sporet derfor fortsætter. Fokus i denne uge har været af gode grunde i Athen, hvor det græske parlament modstræbende vedtog den store krisepakke, mens tusinder af grækere udenfor brændte banker af og sloges med politiet i frustration over, at den græske elite har svigtet dem. Til gengæld har markedet reageret positivt, og den værste panik ser ud til at være overstået, selvom situationen fortsat er alvorlig i Grækenland. Hør eventuelt med på det interview, jeg gav til 24/7 i går om situationen. Linket ligger lige under videoen her. Også situationen i Ungarn skaber ekstra arbejde. Jeg mødtes tirsdag med kommissæren for det digitale Europa, Nelly Kroes, som fører dialogen med den ungarske regering om den nye grundlov, der på en række punkter bryder med de fundamentale principper om demokrati og retsstat. Kroes har ikke meget opbakning til sagen fra sine konservative kolleger i kommissionen, der holder bemærkelsesværdig lav profil med at se kritisk på deres konservative familie i Ungarn. Kroes og jeg diskuterede, hvordan presset kan øges på EPP-gruppen i parlamentet. Situationen er alt for alvorlig til at føre banal partipolitik. Ellers er forholdet mellem Europa og Afrika på min dagsorden. Sidste gang vi besøgte Sydafrika, var kineserne ved at overtage investeringerne, og det har skabt bekymring. Jeg havde derfor besøg af repræsentanter for et af de store fælles videnskabsprojekter, som Europa kan engagere sig i, hvis vi vil, nemlig det såkaldte SCAR-projekt, hvor sydafrikanerne forsøger at skabe verdens største astronomiforskningsprogram. Spørgsmålet er, om EU skal støtte projektet i den næste runde af forskningsprogrammer i syvårsbudgettet fra 2014. Jeg synes, at det er en god idé, fordi den bryder med den traditionelle, ineffektive Afrika-hjælp og skaber rigtige arbejdspladser, som afrikanerne og vi andre kan bruge til noget. Jeg skrev derfor under på den resolution, som er fremsat om SCAR-projektet. Talrige andre emner dominerer lige nu EU-dagsordenen. For eksempel den såkaldte ACTA-aftale, som vi i Venstre ikke forholder os til, før vi har undersøgt alle argumenter og fakta nøje. Og så arbejdes der selvfølgelig også videre på prioriteterne i det danske formandskab, blandt andet priserne på data-roaming. Til sidst en anbefaling. Skulle din rejse føre dig til Bruxelles, ja, så åbnede der forleden en stor udstilling med Per Kirkeby-malerier, og den er bestemt værd at se. Næste uge bliver lidt usædvanligt. Der skal arbejdet nemlig gøres fra København. Vi ses.